Jeg som vores spark til Esbjerg. Frispark på Jonas Mortensen. Der altså får chancen i dag. Jeg tænker, at han synes, det er meget fornuftigt for ham, at der er kommet lidt mindre konkurrence på den højre bak, som der ellers var hård konkurrence om sidste sæson, hvor han altså var i skarp konkurrence med Daniel Jembe og Jeppe Brink. En Jeppe, som altså har taget turen til Viborg, mens der er en stor chance lige ved at opstå et eller andet for Mads Borges. Men en Jeppe, der altså har taget turen til Viborg, mens Jeppe Brink er ukampdygtig til dagens opgør. Der har været mange spørgsmålstegn og mange bekymringer for Esbjerg-fans og sponsorer med mere for, hvordan de vil komme ud til en kamp som den her. Men indtil videre så har det set ganske fornuftigt ud, kompakt og sikkert i deres opspil. Lige et par lidt rust, der skal bankes af, men det er jo hvad det er. Det kan faktisk ikke en god bold det der, men så kommer der også i vejen og også offsides på Niklas Runk. Men indtil videre har de vist sig ganske pænt frem i Esbjerg, der bestemt ikke ligner et hold, der har været inde i en masse uro op til den her sæsonstart. Og den bliver klar bedst på bolden indtil videre de første 10 minutter. Men den synes gør det altså også fortrinligt. Spiller sig frem til en ny chance, det kan godt blive farligt. Og altså det er lidt for spids til Konaté. Den lever stadig derinde. Stadig kun er til på bolden. Ja, så gerne ikke fik nogen på den der opsamling fra Van der Heten. Clearet af Markus Gudman. Fin kombination af det her. Ligger sides på Sander Hyltoft. Montiel. Der er den over til venstrebenet. Kun er til. Ligger den af til Montiel. Øj, det er lige ved at næsten han kan få afsluttet den der. Men den lever endnu. Indlæg, og den går hele vejen i mål! Chokføring i Esbjerg der! Den nye angriber Lasse Steffensen, der har fået en nitalje på ryggen og lever op til det! Og bringer gæsterne foran! Så blev det som frygtet for Esbjerg, der ellers har startet fint. Har siddet fint på spillet, men et øjebliks uopmærksomhed, så går det altså den anden vej. Og Lasse Steffensen fortsætter de fantastiske takter, han fandt i slutspillet sidste sæson. Og skulle bruge lang tid på at få nettet til at blaffe for første gang i den her sæson. 1-0 Vendsyssel. Og det er simpelthen Jonas Mortensen, der er uopmærksom i sin opdækning og ikke får skærmet ham ordentligt af. Og så kommer han op til en helt fri hovedstødsafslutning. Lasse Steffensen. Men det er altså Nitzel, der forpligter, og nu viser han mig for, at han var så skarp i slutspillet, og det er jo nærmest en pragthistorie, at han går fra at være forsvarsreserve til simpelthen at være